Hej alle sammen, og velkommen til det her lille kortfilm. I den her lille korte film kommer I til at møde nogle forskellige mennesker. Og en af de mennesker er Frida, som spiller Freja, min lille søster. Og hun kommer lige her. Og Oscar, som spiller Anton Cornelius, en badass-type. Han kommer lige her. Og mig, som spiller Sara, storesøster til Freja. Lad os bare lade stykket begynde. Frisk til en ny dag. Solskin. Solskin. Vi nyder det. Frisk til en ny dag. Og så vi skruer nogle damer. Ja, det er rigtigt. Vi skal skrue nogle damer. Godmorgen, søs. Godmorgen, søs. Jeg vil altså lige lave nogle morgenmad, så det gør jeg altså lige. Jeg kunne da egentlig godt bruge noget inde på køleskabet. Måske den her yoghurt kunne være måske en god idé. Ja, det kunne det godt være. Sara, vil du godt tage min drikdrink ud? Jo, det vil jeg da vildt gerne. Det var jeg altså ikke lige med på. Ja, sådan er det bare nogle gange. Klokken er mange af os. Hvem er det, Freja? Det er min rigtig gode ven. Han skal sove her. Ja, det er Randana. Jeg skal til at skrue hende. Skal vi kysse? Ja. Skal vi være kærester? Det gik faktisk ikke så godt med at skrue. Jeg tror ikke, du skal sove i min seng. Du skal sove på sofaen. Skal vi gå udenfor? Ja, det kan vi godt. Se, jeg kan lave en værmøl. Wow, det er mega sejt. Freja, vil du med over på trampolinen? Ja. Okay, jeg tror, at det er lige herovre. Jeg vil lige prøve at spørge, om jeg må være med selv. Okay, så vi kan se. Så er det lige der. Jeg vil altså lige spørge, om jeg må være med. Okay, må jeg godt være med? Ja. Okay. Okay, jeg kommer nu. Okay, så skal man. 2, 1, nu! Okay, så lige så. 3, 2, 1, nu! Hey!
på toilettet. Okay.